Ilse Korsager og Rabbit Gone Wild. Og der er der heller ikke nogen grund til at tage gas tilbage, bare fordi man er på vej ud over den hvide kridtstreg. Ja, man kan sige, halløjtaler. Der er et eller andet i bagtøjet, der ikke er helt som det skal være. Ej, og, ja, men det duer heller ikke med en Ford foran. Det gør det altså ikke. Kunne der nu have været skægt nok, hvis nu Rabbit Gone Wild lige kunne have startet der, lige hjulpet ham fremad.